Velkommen til den første video, der skal handle om kemiske bindinger her på Kemi på A-niveau. Den her video den skal handle om elektronprækformler. Igen, om man vil, fordi det skulle jo gerne være et forholdsvis kendt koncept, men det vil vi nu prøve at ligesom bruge som startrampen til at kigge på nogle mere avancerede konstruktioner, som f.eks. formelle ladninger og hvad der sker, når man arbejder med udvirktætter, og også en smule til at begynde at prøve at forstå, hvad stabilitet og reaktivitet egentlig er i kemi. Så når man lærer med første gang, det gør man jo typisk som noget det aller, aller første, man gør i kemi, så gør man det jo typisk på den måde, at man ligesom vil bruge elektronprægformler til at prøve sammen med eddegasreglen at forudsige noget om, hvordan molekyler ser ud og hvordan der bliver dannet elektronparbindinger. Så man kan sige, at grundlæggende så arbejder man ligesom med, at vi har vores atomer, og så har vi nogle elektroner, der ligger rundt omkring dem i den yderste skal, de har. Og i deres neutrale tilstand, der kan vi så bruge det her som dybest set små puslespilsbrækker, og så kan vi lave nogle forskellige molekyler, og ved hjælp af adgasreglen kan vi så sige, at nogle af dem opfylder adgasreglen, og er dermed stabile, og nogle gør ikke. Men det man kan sige, det er, at på det her stadie, så har vi nok allerede været introduceret til, at nogle molekyler ikke opfylder adgasreglen, men alligevel er interessante nok til at blive undersøgt, så det vil vi gerne prøve at overveje lidt mere. Og så vil vi i virkeligheden gerne prøve at bruge elektronpræformerne. Og i den sammenhæng, der er det værd at nævne nu, at hvis man møder det her begreb lydstrukturer, så er det altså præcis det samme som elektronbrikformler. Så vi starter i virkeligheden med begyndelsen en gang til, lære at tegne elektronbrikformler. Og det, som vi måske skal være særlig opmærksom på i den her omgang, det er de siger dybest set kun noget om, hvordan at man optimalt fordeler elektroner mellem atomer i et molekyl. Så det vil sige ikke noget om molekylgeometri, eller hvorfor, eller hvordan der dannes bindinger. Og vi prøver at tage ozon O3 som eksempel. Så, det første man skal gøre, når man skal tage elektronprækformer, det er at tælle alle de valenselektroner, man har i sine atomer. Så med ozon, som er tre oxygenatomer, så kan man jo ligesom kigge kun på oxygen. Der er seks elektroner der i den yderste skal, så det betyder, at vores antal af valenselektroner, det vil være 18 så skal vi prøve at lave forbindelser mellem atomer kun ved at bruge enkelbindinger. Og for ozon, der vil det så give mening at forbinde et oxygen med et andet oxygen, som så også er forbundet med det tredje oxygen på denne her måde. Så, sådan har vi fordelt vores første fire elektroner. Så tager vi lige vores valenselektrontal der og husker det, fordi så vil vi nu prøve at sætte flere elektroner på ved i første omgang at fylde frie elektroner ind på de yderste atomer i vores model, vi ligesom har, og så tage de resterende og sætte ind på centralatomet. Så det vil sige, at først sætter vi ligesom seks elektroner mere på de to oxygener, vi har her til venstre og højre. Og hvis vi så tjekker med vores valensantal elektroner, så kan vi se, at vi har to tilbage. Så det vil sige, at vi putter to ind på centralatomet. Og trin nummer 4, det er så altså at prøve at kigge på, om vi kan flytte nogle frie elektronpar og derved danne nogle dobbelt- eller trippelbindinger, sådan så vi ligesom opfylder oktetten for alle vores atomer i den forbindelse, vi kigger på. Og det vil jo være meget belejligt her, fordi oktetten er i virkeligheden ikke opfyldt på det her atom, vi har i midten. Så ved at flytte to elektroner på den her måde, og danne en dobbeltbinding mellem de to oxygenatomer, vi har her, så kan vi dybest set sørge for, at oktetten er opfyldt for alle vores tre oxygenatomer. Det sidste trin i at få tegnet en korrekt elektronprægformel, det er at kigge på forholdet mellem, hvor mange valenselektroner der er omkring et bestemt atom i dens neutrale form, og så hvor mange der er i den elektronprægformel, vi har tegnet indtil videre. Og det er jo en ny ting. Det er det, man dybest set kalder den formelle ladning, og det kan man også skrive op som en formel. Så altså formel ladning, det er de neutrale elektroner for et atom, og så fratrukket dem, der bliver brugt i vores elektronprojektformel, så det vil sige antallet af frie elektroner, som det har, og så minus antallet af bindende elektroner, som det har. Og det skal divideres med to, fordi man jo binder til et andet atom, så man skal jo ligesom dele de elektroner. Det er jo hele meningen, kan man sige. Så, hvis vi kigger på ozon, som vi havde det her, så er det jo udelukkende oxygenatomer, vi har med at gøre, så det vil sige, der er seks valenselektroner i deres neutrale tilstand, alle sammen. Men lad os kigge på dem en gang. Så det vi har her til venstre, det er blå om vi vil, der er seks valenselektroner, yes. Antallet af frie elektroner, det er de to elektronpar, så det vil sige fire i alt. Og så bliver der jo brugt fire elektroner på at lave dette sæt af dobbeltbindinger det skal divideres med 2, så det betyder, at den formelle ladning på det her oxygenatom, den er 0, så det vil sige, grundlæggende kan man sige, at der er lige mange elektroner, den ligesom har i sin neutrale form, som den også har i vores elektronprækformel her. Så har vi oxygenet i midten, der er igen 6 formelle neutrale valenselektroner her. Så skal der trækkes to fra på grund af det frie elektronpar, vi har her. Og så har vi jo seks elektroner, der ligesom laver bindinger. Der er både dobbeltbindingen til venstre og enkeltbindingen her til højre, som skal divideres med to. Og det kan vi se, det ender så ud med at give plus 1 i formel ladning. Så dybest set, så har det her oxygenatom kun fem elektroner, sådan omkring sig, når der bliver delt rimelig lige, som er en mindre, end det har, når at man kigger på dens neutrale tilstand. Og det bliver jo så et plus 1, fordi elektroner er negativt ladet. Og det sidste, vi har her til højre, der har vi igen 6 neutrale valenselektroner minus 6 elektroner, som er frie elektroner. Det har tre elektronpar, og så laver det jo en enkelt binding, så det vil sige 2 divideret med 2. Så det giver i alt en formel ladning på minus 1. Der har altså en elektron mere omkring sig i vores elektronprækformel, end det dybest set har i sin neutrale tilstand. Når man har gjort det her, så kan man indtegne det på den måde, at man sætter sådan et lille minus og et lille plus, for ligesom at angive, at her er en formel plus 1 ladning og en formel minus 1 ladning. Og når man så har gjort det, så skal man dybest set bruge to principper for ligesom at få den korrekte elektronpræformel. Dybest set så skal det være sådan, at de her formelle ladninger, der skal man sørge for, at der er færrest muligt sådan formelle ladninger, som kan lade sig gøre, så man kan ligesom gentage nogle af trinene, som man har været igennem, indtil det ligesom går op så godt som muligt. Og dernæst så skal man prøve at få de her formelle ladninger til at sidde på de mest elektronegative atomer. Og man kan sige, for ozon, som vi har her, der opfylder vi de her regler. Vi har, man kan sige, man kan selvfølgelig prøve alt det, man vil, og se, om det kan lade sig gøre og at slippe for de her formelle ladninger. Det lader sig ikke rigtig gøre. Og nu hvor vi kun har oxygenatomer i det her molekyle, så kan vi jo sige, okay, men øh, så er oxygen jo det mest elektronegative, så det er sådan set fint nok, at der sidder et minus og et plus på den begge to, om man vil. Det er ligesom øh, færdigt. Og når man så har lavet den her elektronpræform, så kan man sige, at når vi så tegner alle vores molekyler på de måder, vi nu har lyst til, så kan man jo angive, om de her formelle ladninger er der eller ikke er der, på forskellige måder. Og det er jo bare et spørgsmål om detaljegrad i virkeligheden, så man kan lade være med at tegne dem overhovedet, man kan også indtegne dem en smule, og man kan også indtegne, om man vil, alle de valenselektroner, man i virkeligheden har i sin struktur. Det var så ozon, og man kan sige, at ud over det her med de formelle ladninger, så var det jo ikke fordi, der var super meget nyt i den her måde at tegne elektronpræformer på. Nu skal vi prøve noget nyt. Nu skal vi nemlig prøve at kigge på nogle af de atomer, som kan have mere end 8 elektroner omkring sig. Det kalder man også atomer eller grundstoffer, der ligesom kan have en udvidet oktet eller være hypervalente. Og vi skal prøve at kigge på triodid, som er en molekylær ion. Og hvis man kigger på jod, så kan man jo sige, jamen... Man kan jo godt se, når man kigger i det periodiske system, at sådan over periode nummer 2, der er der ligesom nogle af de her grundstoffer, der har flere elektroner end bare otte omkring sig. Så i virkeligheden det er det ikke så mærkeligt, at det også er noget, de kan, når man begynder at tegne deres elektronprægformler. Man skal dog være opmærksom på, at det også betyder, at de her sådan hypervalente forbindelser, der skal man altså arbejde med grundstoffer, som ligger i periode 3 og op efter, fordi i periode 1 og 2, der har de simpelthen ikke nok elektroner i deres sådan skalstruktur og orbitaler, som vi kommer til senere i serien, til at de kan være hypervalente. Men jod kan godt. Så hvis vi skal starte med at tegne elektronbrækformlen og følge den formel, vi lige har lært, så var det første jo, at vi skulle tælle antallet af valenselektroner. 3 jod med 7 elektroner i yderste skal i hver, plus 1, fordi det er en minus 1-jon. Det vil sige, at vi har 22 elektroner i alt til vores elektronbrækformel. Så skulle vi tegne enkeltbindinger mellem alle vores atomer. Det må være sådan her. Så putter vi de frie elektronpar på, først i de yderste atomer, og dernæst, når de ligesom er fyldt op i deres oktet, så fylder man på inde på centralatomet. Og så kan vi jo se, nu sker der noget, som ikke er sket før. Så sikrer vi os, at oktetten er opfyldt, og der er i hvert fald ikke nogen af de her atomer, som mangler elektroner. Så det ser sådan set fint nok ud. Og så kigger vi på de formelle ladninger, og der kan vi dybest set se, at Jodet vi har her til venstre, det har dybest set 7, for det har ligesom 6, og så deler det 2, og det samme har det til højre. Og det her i midten, jamen det har så ligesom 6 frie elektroner, og så deler den 2 og 2. Så det vil sige, at den har 8 elektroner dybest set omkring sig. Med andre ord, så er det det her jod, der sidder i midten, der har den formelle minus 1 ladning. Og man kan nu også se, nu er der jo ikke nogen plus 1 ladning, som der var før på zonen, så det her det giver også mening i forhold til, at hele triodiet som ligesom samlet set skulle have en minus 1 ladning, den sidder ligesom der. Så det vil sige, at vores elektronprækformel for triodid, den ser altså sådan her ud, og vi kan nu se, at vi har fået lavet et hypervalent jod, som altså er det der jod, der sidder i midten og har 10 elektroner omkring sig. Og hvad så, kunne man måske spørge sig selv, udover at vi nu kan tegne på en lidt mere kompliceret måde, end vi kunne før. Jo, de her elektronprægformler med formelle ladninger på, de kan hjælpe os med at forudsige, hvorfor at nogle forbindelser er mere stabile end andre, eller om man vil det modsatte, hvorfor nogle er mere reaktive end andre. Og det er der sådan tre principper for, som vi kan bruge, når vi sammenligner vores forbindelser eller molekyler. For det første kan man sige, at jo flere formelle ladninger en eller anden forbindelse har, jo mere ustabil er den som udgangspunkt. Så eksempelvis, så dioxygen, det er jo sådan en, vi kender forholdsvis godt, kan vi nu sammenligne med trioxygen, ozonet, som vi havde, som vi lige har lært at tegne med formelle ladninger, og det havde jo ligesom et sæt af en negativ og en positiv formel ladning, og det faktum alene, kan man sige, gør den anderledes end dioxygenen, og gør, at den er mere ustabil. En anden ting, man kan sige, det er, at forbindelser er mere stabile, hvis de her negative formelle ladninger, de har, de sidder på elektronegative atomer. Og det var jo sådan set også en sådan intern regel, når man skulle tegne elektronprækformen. Når man nu har tegnet den færdig og gjort det så godt man kan, så kan man også sammenligne nogle molekyler eller forbindelser. Og noget, man fx kan gøre, det er, at man kan prøve at kigge på ligevækstkonstanter, PKS-værdier, som jo bare er syreaktioners syre ligevækstkonstanter. Og hvis man kigger på sådan noget som karboxylsyre versus amider, så er karboxylsyre det er sådan svage syre agtige pKs omkring 5, mens at amider det er sådan de er meget, meget svage, de er sådan de er dårligere end vand, så dem tænker vi normalt ikke på som syre. Og hvorfor er der så ligesom den forskel? For det er jo egentlig sådan rimelig ens. Man kan prøve at tænke på det på den måde, hvis man kigger på de her sådan deres korresponderende base her oppe på højre siden, så kan man sige, at her for karboxylsyren, der har vi ligesom en ladning, og også en formel ladning, hvis man ser, hvis man ligesom tegner den ud, der sidder på et oxygen, mens at vi hernede for amid vil have en ladning, og også en formel ladning, der sidder på et nitrogen. Og oxygen er jo mere elektronegativt end nitrogen, så det vil sige at heroppe, der har vi dybest set en mere stabil måde at tegne en molekyle på, med elektronprækformler og også stregformler, hvis man vil, end vi har hernede. Så heroppe der er højresiden altså mere stabil end højresiden er hernede, og man kan sige at rent ligevægtsmæssigt vil det så betyde, at forbindelsen, vi har karboxylsyn her, den vil altså være mere tilbøjelig til at afgive sin hydron, fordi den laver noget, der er sådan forholdsvis stabilt, mens amidet i meget lille grad vil gøre det. Så derfor der er karboxylsyre stærkere syre end amider. Og endelig så kan man sige, at formelle ladninger er mere stabile, hvis de sidder på store atomer. Det kan man igen se, hvis man kigger på pks værdier Og man kan tænke på det på den måde, at hvis man kigger igen på højre siden og tænker, om hvis man har noget meget stabilt på højre siden, så må det være meget belejligt for den her ligevægt at løbe meget til højre. Og kigger man på størrelsen af fluor og klor og brom, så kan man se, at brom er lidt større end klor, og klor er meget større end fluor. Og når man tænker på de her negative ioner, som ligesom er på formen herover til højre, så kan man sige hvis man nu skal fordele sådan en negativ ladning på et atom, så at det nu bliver en ion i stedet for så er det jo nemmere, hvis du har et sådan rimelig stort atom at sådan sprede den her ene ladning ud over, så derfor der kan man sige, at sådan nogle syre med nogle man kan sige meget store anioner de vil have en tendens til at have lavere PKS-værdier og altså være stærkere. Og det her med stabiliteterne, som vi nu kan begynde at forudsige, det vil være også rigtig, rigtig belejligt, når vi længere henne på et senere tidspunkt skal begynde at snakke om at forudsige, hvordan vi laver reaktionsmekanismer i organisk kemi. Så det var, hvad jeg havde at byde på i den her første video om de kemiske bindinger. Der vil være mere forude. Vi skal snakke om, hvordan vi så kan kigge på geometrier i nogle af de næste videoer, inden vi begynder at kaste os over atomorbitaler. Så se med og kig ind på hjemmesiden, og tak til Novo Nordisk Fonden for at støtte anibus sagen her.